Jeg hedder Torben Viby, og vi har et hus, vi har restaureret her i Rantzausminde ved Svendborg. Det var faktisk et opslag med Thomas Urskov, der gjorde, at vi så, at han havde brugt EcoWood i hans sommerhusbyggeri. Og det så ud, som om det var lige det rigtige gulv for os. Jamen, vi ledte jo efter noget kvalitetsgulv til en overkommelig pris. Og vi har set på mange forskellige gulve og gode kvaliteter og billigere kvaliteter. Og jamen, jeg synes bare lige, Lukas han havde det rigtige gulv til den rigtige pris. Mens vi tegnede vores restaurering, så kørte vi over og besøgte Lukas og så, hvad han havde af kvaliteter. Han var god til at supportere os og fortælle os om, hvad kvaliteter han synes, vi skulle bruge, og det var lige det, at vi gerne ville have. Så vi tegnede faktisk renoveringen efter hans gulve. Jamen, det er jo et lamelgulv med et tykt lag egetræ på. Og Lukas har forklaret det så godt til os, at vi kan jo ikke slibe mere af et trægulv, inden at man kommer ned til noten, så det er ikke nødvendigt at købe et massivt gulv. Og lamelgulv har bare nogle kvaliteter med, det giver sig, og man sparer også lidt på egetræ, så det er også mere bæredygtigt. Det giver sig ikke ligesom en massiv egetræsplanke gør. Når man så har gulvvarme under, og temperaturen svinger op og ned, det kan det bedre klare, og det kan bedre klare forskellige luftfugtigheder. Og på undersiden er det så fræst nogle spor, så gulvvarmen også kommer hurtigt op igennem, end det vi gør med et massivt. Så vi synes, det var det rigtige kvaliteter, vi fik. IKA-plank er et godt alternativ til massive planker. Disse planker har samme slidlagstykkelse, og derfor er holdbarheden den samme. IKA-plank har bedre fordeling af varmen, da plankerne er designet med fordybninger på bagsiden. Desuden er tykkelsen kun 20 mm, hvilket også varmefordeler bedre. Massive planker er normalt 30 mm tykke, og derfor leder de varmen mindre effektivt. Denne løsning er også, udover at være mere effektiv, et mere bæredygtigt alternativ. Vi bruger ganske simpelt mindre egetræ til selve produktionen af IKA-plank. Jamen, vi startede ud med at fik noget godt rådgivning af Lukas med, hvad for en slags træ skulle det være, hvad for en kvalitet skulle der være knaster i, og for at det ikke kom til at ligne et kunstigt gulv, så har vi jo valgt en kvalitet, hvor der er knaster. Og det er Lukas, der har fortjent den for det, fordi han har bare forstået at rådgive os, og vi har ramt lige det rigtige. Det har gået smertefrit. Vi har fået bestilt de rigtige kvaliteter, de rigtige mængder. Lukas rådgav os til, at vi skulle have bestilt 10% ekstra, og det passede fint. Vi har lige lidt rester tilbage, så vi har kunnet sortere en lille smule i det, og også skære forkert et par gange, og alligevel har nok. Vi valgte så også både at købe fodpaneler og noget beklædning til huset udendørs igennem EcoWood, og det har også bare lige fungeret rigtig godt. Det har været helt i top. Altså, det er kommet, når de har lovet, at vi skulle få gulvet, så er det kommet, og vi har fået det til den lovede pris og den lovede kvalitet. De har så også hjulpet os her til sidst med at give det olie og lak, og vi bliver klar til dagen, som vi har planlagt, at vi skulle flytte ind, så alt er perfekt. Men Lukas, han er jo en hyggelig fyr, der bare er helt nede på jorden og forstår at snakke med almindelige mennesker som os, og giver os nogle gode rådgivninger. Han er der, når vi ringer, og hjælper os, når vi lige mangler det sidste træ, og vi får det lige til at falde i hak det hele med Lukas. Jamen, jeg vil rigtig gerne anbefale EcoWood. Det har været en rigtig god oplevelse.